Jeg tænker meget tit i Danmark, at vores måde at gøre det på er den fuldstændig rigtige måde at gøre det på. Og det er ikke nødvendigvis det eneste svar, der er. Så det handler rigtig meget om at være åben, og det er meget af det, som hele det her projekt handler om også, det er åbenhed. Den er svær, den her. Vi har et samarbejde, både de forskellige afdelinger på Aarhus Tech, men også skoler i udlandet, blandt andet i Holland og i Finland, som vi samarbejder med omkring udveksling af elever. Man modtager elever, og så går de direkte ind i vores klasse og er med i vores undervisning. Undervisningen foregår på dansk, og vi tager nogle diskussioner på engelsk også. Og det betyder, at vi kan have en almindelig undervisning, hvor vi ikke bliver forstyrret af, at der kommer folk udefra. I'm Sonja, I'm from Finland, and I'm here visiting at Aarhus Tech. I've been here for a few days now. Hele ideen bag det her internationale samarbejde, det er at få en rigtig god udveksling i gang blandt elever, men også blandt lærere i virkeligheden. Så vi bruger også Erasmus til at sende lærere afsted, så lærerne kan lave en form for sidemandsoplæring for de andre lærere, så vi kan præge hinanden, og så vi kan give idéer til hinanden omkring, hvordan vi kan arbejde, og hvordan kan vi gøre vores uddannelser bedre i de forskellige lande i Europa. Det der med at komme ud og se, og ud og mærke, og ud og føle stemningen, og ud og se, hvordan lokalerne er indrettet, og se, hvordan pauserne fungerer, og hvordan undervisningen fungerer, giver sindssygt meget til både læreren, men også især eleverne, som det hele jo i virkeligheden handler om. It's been really nice working in the kitchen with the other students, and I've learned a lot of new things. A lot of things are done differently here in the kitchen than we do in Finland. Vores branche er meget, meget international, og vi suger til os hele tiden alle mulige steder fra. Og det er vigtigt at have nogle gode kontakter, både i indlandet og i udlandet i forhold til arbejde. I'm really interested in traveling around and experiencing like different food cultures of different countries. So I think it's really amazing that we have the opportunity to experience Denmark. Man kan alligevel opleve kultur, og man kan opleve, hvordan skolekulturen er, hvordan er undervisningen, plus man kan lære en masse mennesker at kende. Så sådan de der bølger, der kommer efter, de kan godt være dybdegående. I don't know, it's just kind of like broadens my thinking in the kitchen to experience other countries like this. Hele essensen af det er jo, at vi møder en masse nye mennesker, og at vi forhåbentlig får nogle gode kontakter, som vi kan udveksle nogle idéer med.